Jeg har taget Trio Zoom med, som jo har Tanja Zapolski i spidsen, kan man sige. Og hun er jo også et medlem i Piatolla-orkestret. Og på den måde så binder vi de to orkestre sammen, fordi det er også første gang i flere år, at Piatolla-orkestret er her fuldtalligt. Så det er et møde mellem The Piatolla Orchestra og Trio Zoom, I skal se i år. Man tænker jo ikke over det i andre kunstarter, at man skal have særlige forkundskaber for at gå ind og se en bestemt film. Man accepterer i højere grad, at man oplever og sanser derfra, hvor man nu er. Og det skal man også gøre med ny musik, og med klassisk musik i det hele taget, og med en tur i skoven, og alle andre former for oplevelser. Jeg tror slet ikke, der er nogen forkundskaber, man er nødt til at have. Jeg ved selv, at jeg ikke har forkundskaber for at opleve ny musik. Jeg selv er opvokset i en jazzfamilie. Jeg har lært den her musik at kende, fordi jeg har arbejdet med den, men der er folk, der arbejder med den mange timer hver dag, og det har jeg aldrig gjort. Og mener alligevel godt, at jeg kan opleve og nyde det. Det bedste, det er publikum. Det er det møde, vi har med jer, der kommer. Det bedste derudover er også det værste, fordi det bedste er den udfordring, der er at etablere et kunstnerisk møde. Det er altid det, som trækker tænder ud, det, som kræver noget ekstra af en, men det er også det, der gør, at man bagefter kan blive overvældet af en lykkelig træthed ved, at det faktisk lykkedes at mødes. Og det er ikke så enkelt igen. Man tænker, at man bringer bare nogle kunstnere sammen på scenen, og så møder man hinanden, men det er mange kulturer, der også mødes her. Det er arbejdsformer, der mødes, udover at det selvfølgelig er de musikalske traditioner, der mødes. Det er det, der er hele pointen. Men så er det, det er mennesker, som arbejder på forskellige måder. Og det at binde alt det sammen, sådan så flest muligt er glade for det her. Det er en kæmpe udfordring, og det er også det bedste ved det, men det er også det værste ved det.